Men hallo, en julemand i en skorsten, det kræver totalt, at vi har et bedre bo, ligesom, ikke også? Nej, se derovre, Josef. Kig. Ikke på andre dage. Der er en socialrådgiver. Skal vi gå derover? Pas nu på, ikke? Hallo, Danny. Vi har slet ikke nogen penge eller noget sted at bo. Og vi skal have et barn. Okay, det jeg hørte sige er altså, du venter her, og så står der en enorm svær situation. Altså, det jeg hørte sige er, at jeg forstår det ikke helt rigtigt. Hallo, han er polak, ikke? Så altså, han sagde, at du bliver nødt til at hjælpe os. Altså, det jeg hører sige er, at vi er dialog på et højere plan, for ligesom at tilgodese den distance, der ligger mellem jer og så mig som jeres coach. Og teambuilder. Hvad sådan har vi her? Nej, det var sgu alligevel en overraskelse. Sikke en overraskelse! Glædelig jul, du har. Altså, nej, nu fornemmer jeg, at jeg hører sige negative negationer. Altså, nej, nu synes jeg, det bliver lidt ubehageligt. Og især over for min person. Nå ja, men altså, det med børnepenge, det må vi sgu da kun på et forskud på, eller sådan et eller andet i den retning. Børnepenge, mand. Som en salig papa altid sagde, børnepenge, det er sgu da noget, man har med i flyveren til Thailand. Hvem kan nu hjælpe os? Pissefar, pissemor, pissedreng og pige, pissemad og pissebord, pissefolkesige, pissestore, pissesmå, pissebørn med træsko på, pikker gamle, hør hvor de kan trappe. Tada! Her er årets pulepisser. Kort sagt, pissebanden. Vi er her for at sørge for, at det bliver pool igen. Næh, ingen pool uden pisser. Nej, for her skal være pulefester, pillekager, pissegrød og puleander, pissedragter, pulestjerner, pissehuer og klokker. Næh, det har vi pikke. Hvem skulle så sørge for, at det bliver pool igen? Ja, men et pulefrokost. Kravlepisser, pulelys, pulekalender og store nødder. Ja, hallo, ikke? Store nødder, så kan du ligesom høre efter, ikke også? Ja, du ved sådan nogen, man spiser til pool. Det er jo børnenes pool. Ja, hallo. Ikke også? Altså, vi er ligesom gået totalt langt, ikke? Og Josef, han er bare totalt vild, han tænker kun på andres folks nødder. Og vi kan slet ikke få ham til noget sted at sove. Og det koster penge, ikke? Og vi har slet ikke noget totalt stalk, nogle psycho-sedex, lige og sådan noget. Og bankdulen siger bare nej hele tiden. Og så siger ligesom bare, at jeg kan høre nogle negationer, som er negative og sådan noget. Og det hele. Og jeg er totalt ligesom ved at blække. Ja, men det her, vi kommer ind med billedet. Vi skal nok sørge for, at det bliver et ordentligt puleband. Ja, for pissebanden hjælper folk i pøl. Ja, I har altså bare lige at sørge for at lade damen her føde her. Ja, for ellers så afbryder vi jeres pool. Jeg tror ligesom, vi skal til at slappe lidt af, ikke? Altså, ja. Fordi, altså, der er sgu da ikke nogen heroppe fra poolerne. Altså, Ikke noget pool. prøv lidt. Er det ikke ligesom som om, de har pisset for mange lag sammen, eller sådan noget? På en eller anden måde. Altså, prøv at se der, det er sådan, der skal da ikke se ud. Skal det? Nej. Altså, det er sgu da rimelig dårligt. Det lyder sgu som en kødkalender, ikke? Sådan for mig eller en kødkalender. Og du skal sgu ikke have min fjerde for en kødkalender, mand. Hallo! Om lidt så ligner jeg ligesom... Du kæft, Maria, det er et pisser
lidt stur. Hun har vist ligget en gang ned for meget, har hun ikke? Har du ikke ligget ned? Hallo. Om lidt, så ligger jeg lige ned og ligner en kødkalender. Ikke? Jeg skal ikke sted og sove, og det er bare nu. Hun har sgu også ligget en gang meget for nede. Nu kommer den! Altså selv små børn har rettigheder. En first performance uden selvbrug. Det går bare slet ikke. That's not gonna happen. Nu kommer han! Det var fandme en overraskelse, hvad har vi her? Næsten til dig, Sture. Starle! Eddie, Erik! Nu sker det! Her, Eddie! Vi selvbruger emergency Altså, det er en woman's job, det her. Pensel, tag en pen. Altså, vi skal lige bruge nummer 25 rødbrun. Hvad? Er der brug for en kollageninjektion eller hvad? Nej, nok mere en sugning. Ja. elever på verdens bedste 10. klasseskole. Ha' en rigtig glædelig jul. Pas godt på hinanden og jer selv, og kom godt ind i det nye år. Glædelig jul.